Hej og velkommen til BO Gaming. I dag skal jeg vise jer, hvor jeg bygger henne. Ja, så vil jeg lige hoppe herned. Her har jeg bygget sådan et træhus, ikke et træhus, sådan et eller andet. Et hus, ja, sådan træhusagtigt. Jeg har ikke bygget, eller sådan bygget på det så lang tid, men det. Og så har jeg bygget et hus der indvendigt, og så har jeg bygget sådan en vandkanal, hvor man går går ind her, og så kommer så vand derfra, og så skyller hele vejen ned, og det bliver så ved med. Og helt ud til floden. Det er sådan det, jeg går og laver, men jeg skal også ligesom lave noget mere. Så jeg venter bare på, ja, I skriver, hvad jeg skal lave, eller finder på nogle idéer selv. Men i hvert tilfælde vil jeg bare lige sige, det var sådan her, jeg byggede. Eller hvor jeg byggede henne, og hvad jeg byggede for nogle ting. Jeg vil ikke sige, at jeg er god, men jeg vil ikke sige, at jeg er sådan helt dårlig. Ja, subscribe, vil jeg sige, for flere videoer. Hej hej.